Hey Tommy, se dig selv, du tror du er kongen. Kommer her og tror du kan diktere mine omgivelser. Mit liv, du har helt glemt hvem der reddede din røv den dag, da du stod et sted, ja. Husk lige hvem der sagde, kom og bliv den dag. Jeg åbnede døren, gav dig mit hjem, min seng. Den fik du, hvor sov jeg? På sofaen, trods dårlig ry. Men det var nok ikke vigtigt i din store plan, for nu er du jo vigtig. En mand med pegefinger og falsk forstand. Jeg sagde, tag ikke mad med, min fryser er fyldt. Men hey, du kom med dine poser, som om det var min skyld. Og ved du hvad jeg gjorde? For alt min egen mad væk, bare så din fantastiske frysemad kunne få plads. Ikke en gave, ikke? Men det glemmer du det hele, alt det gjorde. Mens du står og fyrer løgn af, som om du aldrig hørte stjæle af din mad. Skyldte dig penge, seriøst. Du opfandt historier hurtigere end nogen kunne sige. Fake ven med ego-trip. Du er ikke min herre, lad os lige få det klart. Du bestemmer ikke en skid. Jeg er færdig med dit vrøvl og de kværnende svar. Min hjemmeside er min passion, min sag. Men du gør nar, som om det var et problem i overhovedet gæld. Du dolkede mig i ryggen med dit flækgrin. Sagde du var ven, men du spiller kun spil og ligger din egen scene ind. Du er ikke en ven, du er en belastning med dine ene ord, der lyver, nedgør og stjæler alt det jeg engang troede vi stod for. Mad, jeg lavede mad, fordi jeg ville hjælpe, ikke for at please dig. Men du tog det som en selvfølge, som om du ejede min vej, min hjemmeside, mit hjerte, mit valg. Men du kalder det pjat, mens du selv er tom og gal. Og ja, jeg har et headset, og nej, jeg bruger det ikke altid. Og hvad så skal jeg spørge dig om lov? Er det vi er i dit liv? USB-porten, den er til min mikrofon, det sagde jeg. Men du insisterer på at kontrollere det eneste du faktisk er god